så skete det igen, mine damer og herrer. Jeg glemte at holde øje med tiden en gang mere, så videoen stoppede. Men denne gang lagde jeg heldigvis mærke til det, så jeg kunne se, at der stod, videoen er nu gemt. Så vi fortsætter det bare herfra. Jeg ved ikke, om det er sådan, det kommer til at være fremover, fordi jeg kan åbenbart ikke holde øje med tiden, når jeg sidder og spiller. Så, men lad os komme videre. Jeg var ved at lave en vej op herfra, men jeg vil ikke dække det hele til, fordi der er noget redstone hernede, så det vil vi godt lige hente på et tidspunkt. Så vi laver lige sådan en smart gang herover, så vi kan komme rundt om. Sådan der. Og så lad os lade være med at gå ud i lavet. Det kan ikke anbefales. Hvis man dør i lava, så ja, som I lige hørte der. Eller som I kan se her. Man smider ting ind i. Det der. Så brænder ting op i lava. Og det gør alle ens ting, hvis man falder i lava og dør dernede. Så det er ikke en god idé. Grunden til, at jeg gerne lige vil herind, det er, fordi vi er jo på lag 12 nu her. Og der er jo en lille, hvad hedder det, huleagtig ting her. Så måske kunne vi være heldige her rundt om lavet, at der var diamanter i væggen, som, wow, som vi kunne se. Uden at skulle til at grave helt vildt efter. Ligesom der er redstone derovre. Undskyld. Det er ikke sikkert, men nogle gange er der. Så lad os lige kigge, om vi skulle være heldige om bagved. Wow. Her var noget mere jern. Fedt. Der skal være mere end et stykke nu. Kom nu. Ej, det kan ikke passe. Hvorfor der kunne... Nå, der. Hvor er der? To. Ja, okay, nu har vi så tre i det hele, så nu har vi da til en hakke. Det er altid noget. Wow. Skal jeg passe lidt på omkring lava. Jeg også gerne have noget rustning lige, så vi kan komme udenfor og lave nogle ting. Så det ikke kun bliver sådan noget mine arbejde her og noget. Men det er altså det sikreste til at starte med. Men mindre man kommer ned i en kæmpe stor rotte, hvor der er fyldt med alle mulige monstre, så er det jo lige så farligt som at være udenfor. Lad os se, om der er noget andet den her vej. Jeg kunne høre et skelet der. Og herhen kommer der jo ligesom en vej op til noget. Okay, hvad er det? Står der skelet der bagved? Det gør der. Det gør der. Det er lidt glitchy, men det er på grund af vandet. Wow. Det er farligt det her, mine damer og herrer. Gør lige noget sikkert her. Eller, håber jeg. Ikke skyd. Forkert knap. Flot. Så vi kan snige os hen ved siden af den. Så kunne vi måske lige slå den ihjel. Uden vi selv kommer til skade. Men jeg er ikke så glad for det her lava her. Ja, selvfølgelig, så kommer der en zombie også. Kan vi hoppe derop? Det kan vi så godt. Der er det så lidt... halvfarligt, hver gang jeg nu har.
kan ikke sætte den på derovre. Ikke sætte den på. Sådan. Wow. Dø, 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 dø. Lava her, det var meget fejl det der, og nu står vi i vand. Det er ikke så fedt lige her ved lava. Skal lige have mine næver ned igen. Nå, vi klarer det. Uden at dø. Og vi har ingen mad. Vi har rå koteletter. Lad os se her. Nå, I kan se der, hvor mange pile der sad i mig. 60 stykker. Så måske skal vi lige spise sådan en... Nej, vi... Nej, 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 nej. Det var ikke meningen. Kom her. Hvordan? Måske vi lige skulle bygge et crafting table. Ja, det er nok fint nok her. Sådan, og så lige en ovn. Og jeg har lige en masse trækul. Trækul og almindelig kul. Det kan ikke stakkes. Det kan ikke stå oven på hinanden. Så ved I det. Nu gjorde jeg godt nok det der med, at jeg smed tre stykker kød ind. Og til et stykke kul. Og jeg sagde før, at det var noget, det kunne jeg ikke lige gøre. Men nu har jeg så meget kul, så nu er jeg lidt ligeglad. Det gør ikke noget. Sådan, lad os lige heal op. Lad os lige tage den her med os. Sådan. Ikke så glad for vand. Og det her, det er jo obsidian. Det er det, man laver portal af, når man skal til nether. Og det kan vi selvfølgelig ikke hakke nu, slet ikke. Fordi det skal man have en diamanthakke til, og vi har ikke engang en jernhakke. Det der lava, det gider jeg ikke at have her. Sådan. Så laver vi lige nogle fakler. Og så sætter vi fakler på højre side. Og så kan vi nemlig finde tilbage igen. Og se, her kommer jo netop det, som... Når jeg sætter dem i gulvet, så betyder de ikke noget. Men se, nu går der en vej den her vej, og en vej den her vej. Så herover. Som er fakler på højre side. Og så har vi ikke flere. Fedt. Og laver det bare lige nogle flere. Og herover sætter vi også fakler på højre side. Når vi lige har fundet vores skål. Fordi skulle vi nu blive sådan helt rundforvirret og ikke kunne finde ud af, hvor vi skal hen, så vender vi os rundt og så kan vi se, hov, der står fakler på højre side, og så peger jeg ind af. Her kommer fakler på venstre side. Så ved vi. Så er vi på vej tilbage igen. Og nogle gange gør jeg lige sådan der, så man kan se, okay, det er den der vej, vi skal. Så lad os kigge lidt herop. Det er bare lidt træt af alt det vand her. For det er umuligt at komme frem i. Og kan man vist nok stille en fakkel ind her. Og så dør vandet. Eller dør, det gør det jo ikke. Vandet forsvinder. Undskyld. Og det er vist nok en blindgyde det her.
Ja, og ingen jern. Nope. Det er vigtigt at få oplyst det hele her, fordi at hvis der er mørkt, ikke det der, men altså en rigtig mørkt nogle steder, så kan der altså godt spawn monster der. Det vil sige, at de kommer til live ud af det blå. Det er ikke så fedt, når man skal tilbage igennem det stykke, man lige har været igennem, hvor der ingen monster var før. Og så lige pludselig er der. Ej, det er en blind gyde mere. Oh, hold op, hold op. Sådan. Og heller ingen jern her. Ja, det var da fantastisk. Nå. Vi fik da imens lige snakket om det der med... Hvad hedder de faklerne? Så hele forgæves var det ikke. Det der kommer ud her, det er flint, der kommer ud af grus. Og det kan man lave pile ud af. Jeg ved ikke, om det kun er mig, eller om det også er på videoen, men lyden den opfører sig lidt mærkeligt nogle gange. Grunden til, at jeg lige tog det, det er også fordi, at nogle gange bag ved sådan noget grus, så er der sådan noget, så er der noget jern eller et eller andet. Så vi kunne egentlig lige sætte den der, og så tage det her også. Der sker det med lyden igen, men det kan være, det kun er mig, der gør det. Det håber jeg. Heller ingenting. Nå, men vi har tre stykker jern nu. Ej, der er lige lidt mere kul her. Det kan vi lige prøve også. Eller kul. Grus. Nej, heller ikke. Skal vi plukke det her hul også? Og heller ikke noget. Nå. No. Lad os se, hvad har vi? Det var ikke der. Det var ikke der. Vi har to stykker jern her, og vi har et stykke jern ovenpå. Måske vi bare skulle gå op. Og så få lavet en jernhakke. Måske kigge til vores korn ude foran. Der er selvfølgelig også guld her, og det skal vi også bruge en jernhakke til. Men guld er ikke så bevendt. Guld er blødere end jern, så det guldhakker og guldsvær og sådan noget. Det går hurtigere i stykker. Fik jeg lige en sms. Bling. Så guld kan man ikke, jo man kan også bruge det til noget, men ikke til rustning og sådan noget. Og så selvfølgelig nat. Fedt. Nå, lad os få lavet en hakke. Dum, dum, dum. Hvad andet vi skal have? Nej. Vi har benmel. Det kan man også bruge til at få ting til at gro med. Eller, vi har ben. Vi har lidt snor, vi kunne lave en bue, hvis vi havde lidt mere. Det har vi ikke. Vi kan lige lave et svær mere, kan jeg se. For den er ved at være rimelig død. Hvorfor lavede jeg ikke nogen pinde, der var der?